ikke hjem! Vi skal videre! For fanden ikke, og lad det være med at tage det så tungt. Den er bare væk, ikke? Det er også så længe siden. De gør ikke sådan nogle bunker liggende her altid. Den skal være her. Jeg vil hjem. Ja, nu tager vi hjem, du, og så ordner vi den tobaksforretning i Smedegade, ikke? Og fanden ikke, og du måske bare blive snydt. Må jeg være fri? Ikke tale om. Den er her. Jeg ved, den er her. Måske er det bare ikke det rigtige sted. Måske ligger den bare lige derhenne, hen omkring hjørnet. Lad os gå hen og se efter. Kom nu. Okay. Kom så, Kjeld. Ja, skal vi hjem nu? Nej! Vi skal ikke hjem! Vi skal videre!